Er du i gang med projekt Baby? Min Maves projekt Baby er din bedste rejsekammerat, når du skal på den store familieforøgelsesrejse. Fordi projekt Baby-kalenderen hjælper dig til at blive gravid og fortæller dig, hvornår du er mest fertil. Når du er tilmeldt, modtager du dagligt information om din cyklus, hvornår du finder ægløsningstidspunktet og hvornår du er mest fertil. Men projekt Baby-kalenderen er meget mere end det. Den fortæller dig også, hvordan du får din mands sæd i topform, hvornår I skal have sex og hvor ofte, hvornår du skal teste og meget, meget mere. Da alle børn er unikke, er mailen selvfølgelig personlig og følger dig i dit projekt Baby dag for dag, uge for uge, lige præcis hvor du er i forløbet. Og når du til sidst i måneden forhåbentlig får de to gyldne streger, fortsætter kalenderen med at fortælle dig om din gravide krop og babys udvikling inde i maven. Lad os komme i gang. Først skal du ind på minmave.dk. I højre side er der en grøn boks, graviditetsmails. Her trykker du på linket, beregn terminsdato. I terminsberegneren vil der stå den aktuelle dato, samt det gennemsnitlige antal dage i cyklus, og det gennemsnitlige antal dage fra ægløsning til menstruation. Nu trykker du beregn min terminsdato. Hernede taster du ind din e-mailadresse, og du vil automatisk tilmelde dig projekt Baby-mailen, samt oprette en profil på minmave.dk. Du vil nu modtage din projekt Baby-mails, og efter projekt Baby-mail vil du automatisk modtage graviditetsmails. Hvis du skal ind og ændre eller tilføje oplysninger om dit barn, skal du først gå ind på Min Maves hjemmeside, op under profil, mine børn redigerer. Nede i bunden vil du kunne se dine børn. Hvis du skal ind og ændre eller redigere, det kunne være terminsdato, trykker du rediger. Her vil det være muligt at ændre. Du kan også tilføje køn, billede osv. Gem barn. Er du ikke blevet gravid i løbet af den måned, så sletter du blot barnet her og går op og laver en ny terminsberegning. Rigtig god fornøjelse.